Den måde, som vi brugte de sociale medier til U21 Viborg, var, at vi lavede en forsøgsordning med at få brugt Foursquare og Gowalla og Twitter i formidlingen af alle de tilbud, vi havde primært i vores fanzone, men også omkring fodboldkampene, men primært til vores fanzone under U21. At hvis man tjekkede ind på Foursquare, når man stod nede i fanzonen, så kunne man blive borgmester i Foursquare, borgmester i fanzonen, og derved udløste det nogle præmier, i form af gratis fadøl eller fodboldbilletter til om aftenen. Og det samme, hvis man fulgte et Gowalla-trip, vi havde lavet fra fanzonen og op til stadion. Hvis man gennemførte det, så kunne man også vinde billetter til aftens fodboldkamp og sådan noget. Derudover så havde vi en storskærm placeret nede i fanzonen, som skulle bruges til fodboldkampene. Og der havde vi konstant kørende live feed fra både Twitter, og når folk tjekkede ind på Foursquare og gennemførte trippet på Gowalla eller tjekkede ind gennem Facebook, så kom det op på den der storskærm, så man kunne se, hvem er i fanzonen lige nu, og hvad skriver folk om det. Nu var det første gang, vi gjorde det her forsøg med at få Foursquare, Gowalla og Twitter for alvor integreret i vores markedsføring. Og det er jo helt tydeligt, at det ikke er nogen tjenester, folk er vant til at bruge endnu. Man bruger måske nok Twitter, men så er det bare som sådan en personlig nyhedskanal, ligesom Facebook, at man skriver, at på vej i byen ses vi, eller et eller andet. Men der var ikke så mange, der decideret skrev målrettet om vores U21-indsatser. Og Foursquare og Gowalla, det var ikke så mange, der nåede at bruge det i den her periode, men det gav os jo noget i forhold til at få det prøvet af, og at vi kunne se de muligheder, der ville være i det, når det for alvor bliver noget, folk har fået øjnene op for, og hvis butikkerne omkring os også havde brugt det osv. Facebook havde vi også inde over. Vi havde en Facebook-side for eventen, og den var rigtig fint i brug. Og markedsføringen via den er helt sikker på virkede. Der var rigtig mange, der var inde og se de opslag, vi lavede på de enkelte events, og folk kommenterede dem og skrev tilbage og brugte Facebook som et værktøj, hvor de kunne komme i kontakt med os. Så altså, Facebook er fuldt ud integreret og virkede under hele processen. Og de andre ting her med Foursquare, så ved vi kunne virkelig se mulighederne i det, og lige så snart, når der kommer flere på vognen, så vil det også fungere.